Rigtig hjertelig velkommen til den her festlige dag. Region Hovedstaden har for femte år i træk uddelt Global Excellence-prisen, som gives til sundhedsforskning i verdensklasse. Prisen, der er på 1,5 million kroner, er i år givet til to forskningscentre med speciale hjernesygdomme og diabetes. At vi i dag står med et stærkt felt af Global Excellence-miljøer er et resultat af ildsjæle, der knokler, og et langsigtet og engageret arbejde på vores hospitaler og universiteter. Den første vinder er Danish Research Center for Magnetic Resonance fra Hvidovre Hospital, som er på forkant med forskning i hjernesygdomme som Parkinson og sklerose. Nu starter jeg den første måling, og den tager 30 sekunder. Centret bruger den nyeste generation af MR-scannere, som kun ses få steder i Europa. Scanneren gør det muligt at undersøge hjernen uden brug af skadelige røntgenstråler og kan spotte, om Parkinson-patienter er disponeret for følgesygdomme. Vores forskere, de sidder nogle gange og laver deres eksperimenter, og det går ikke så godt, og det tager tid, og så det er besværligt, og det er ikke sådan, at hver dag er succes. Og så synes jeg, at det som i dag, hvor regionen siger, ja, I er faktisk rigtig gode, og vi sætter pris på, hvad I laver, det synes jeg er en rigtig, rigtig god ting. Anden prisvinder er Center for Diabetesforskning fra Gentofte Hospital. De har forsket i nye sammenhænge mellem tarmsystemet og diabetes, hvilket kan føre til bedre behandling af patienter med type 2-diabetes. Kom så, træd alt, du kan, Jesper. Kom så. Kæmpe her, det er super godt. Centeret laver blandt andet forsøg med intensiv motion kombineret med tarmhormoner og er ved at udvikle et såkaldt ærme til tarmen, som kan stabilisere blodsukkeret på en bedre og mere naturlig måde end den typiske insulinbehandling. Man fæstner det her plastærme i den øverste del af tyndtarmen. Det vil så gøre, at føden flyder igennem det her plastærme og først, så at sige, bliver leveret længere sydpå i tarmen. Og det gør, at det ændrer udskillelsen af de tarmhormoner. At have fået Global Excellence-prisen i dag er af enormt stor betydning, både for hvad der er sket, fordi det beviser, at meget af det, Philip og jeg har gået og gjort, er stort og godt. Men det betyder også noget for fremtiden. Siden lanceringen af Global Excellence i 2010 er prisen blevet uddelt 22 gange. Og dagens to vindere indgår i rækken af forskningsmiljøer, som er internationalt førende inden for deres felt. Det mest spændende ved sådan et arrangement her, det er jo faktisk at møde to vindere, og så høre folkene, forskerne selv fortælle, hvordan de brænder for at udvikle nye behandlinger til gavn for helt almindelige danskere, som kunne være vores venner eller familie. Det gør et indtryk.